også tøser på forberedelsen. Jeg vil gerne sige tillykke til dig, så... Har de kigger underligt? Ja, der er egentlig ret ude her. Status er, Mikkel har ingen venner. Hej Mikkel. Tillykke Mikkel. Ja, går du for en rigtig god fødselsdag? Mange tillykke Mikkel. Det var i går, Mikkel. Nå. Selvom det var i går. Selvom det var i går. Jeg kender dig faktisk godt, Mikkel. Tillykke med fødselsdag i går, Mikkel. Ja, Mikkel. Det bliver mega fedt, Mikkel. Tillykke. Nu. Nå, tillykke. Tillykke! Med fødselsdagen! I går. I går! Tillykke! 2, 1, tillykke! Tillykke! Tillykke. Godt, nu får du på den tid igen. Hold din fede spidser. Hey, det skulle jeg have sagt, din nar! Ikke nu, ikke nu. Ikke nu. Tillykke! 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 Tillykke, Mikkel! Fucking tillykke! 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 Hallo Jeppe, kan du ikke lige sige tillykke til Mikkel? Hvad? Kan I ikke lige sige tillykke? Hvad? I skal bare sige tillykke. Hvis din far giver dig Jo. Tillykke med fødselsdagen. Mikkel Christensen. Det var 5. Hvad? Tillykke med fødselsdagen, Mikkel Christensen. Nå. Tillykke med fødselsdagen, Mikkel Christensen. Så kan du tage den der juice der. Grattis på fødselsdagen. Good morgen. På dansk betyder det skål. Og tillykke. Mig, Dulland, vil gerne sige tillykke. Hej, hej. Sig lige, du er klar til lillesøster. Hvad? Nej, det skal du ikke sige. Hvad? Sig, du er klar hos lillesøster. Jeg er Klars lillesøster. Godt. Hej, jeg er Louises kasse. Tillykke, Mikkel. Håber du får en fed dag. Tillykke! Godt, tøser. Historisk.